Hej YouTube. Vi vil gerne lave en hel masse videoer til jer. Ja, blandt andet Let's Play på Minecraft og Skyblock. Ja, alt muligt. Vi vil høre, om I støtter op om det. Det håber vi selvfølgelig. Ja, og I må skrive i kommentarerne, hvis der er noget, I gerne vil have. En bestemt, I gerne vil se, for eksempel. Ja, altså den 20. der kommer der nogen op. Altså 20. november. Ja. Så kanalen hedder Time 20. Ja, Team 20. Ja, Time 20, kan man også sige det. Og vi vil gøre alt for, at vi kan få andre YouTubere med, garanteret set. Eller bare andre venner. Ja. Lige nu står vi på skolen. Fint sted. Ja. Og vi ser på YouTube. Ja. Og vi ser på YouTube. Ja, det kan jo godt være, at vi kunne lægge videoer herfra og en YouTube-vlog af alle dem, vi kender selvfølgelig ikke. Ja. Men det var bare det, jeg ville sige. Så. Måske en eller anden video med, at vi angriber et angreb på nogle, vi kender, og vi ses på YouTube. Ja, vi ses. Hej.